Hej, mit navn er Bjørn Habe. Det her er en anmeldelse af Melancholia på Aarhus Teater. Et stykke teater, som gør os stærkere, synes jeg. Melancholia, du kender det som film, ikke? Det er et mesterværk. Den lokale danske teaterudgave på scenen i Aarhus er et stykke mørt teater med et par gode bøffer af ribeye, økologiske rodfrugter i ovnen, et drøs timian, et glas rødvin, hummus med hvidløg og spidskommen, instrueret af Anja Behrens. Skuespillerne Mette Døssing og Christian Hetland er eminente til at få karakteren ned i tæerne og ud i det yderste led af fingrene. Jeg elsker det. Rikke Lylloff er forfriskende i sin uberørte nøgenhed og glubende hunger efter ungdommens kilde, som lindrer depression. Melancholia er et måltid til 4 stjerner, hvoraf en stykke er for Lars von Triers genialitet selvfølgelig. Det er okay. De fleste har alligevel heller ikke set filmen, som starter med verdens undergang, og der skulle teaterudgaven efter min mening også have begyndt sin fortælling. Men det er en smagssag, og stykket Melancholia smager faktisk ganske udmærket. Så gå du bare ind og se Melancholias bud på verdens undergang og hør her. Rikke Lylloff, hun spiller Justine, en uberørt kvinde, der lider forfærdeligt af depression. Livet har ingen mening. Hun magter ikke at rejse sig op, og så skal hun i bad på scenen, og hun skal giftes med chefens gode ven. Et kæmpe bryllup, og rende rundt i regnvejr, og være nøgen igen, og sove længe, og bare glemme det hele. Og være glad, og være normal. Men det er hun ikke, Justine. Normal. Folk hakker på hende, og beder hende om at tage sig sammen. Du kender det godt. Depressive mennesker er trælse. Man får sådan en lyst til at jage dem rundt i manegen med et torhorn, ikke? Indtil de tager sig sammen og bliver ligesom vi andre. Os, der er normale. Os, der går op i god mad og penge og arbejde. Fordi hverdagens overlevelse giver mening for os, men ikke for Justine. Hun fokuserer på noget større end rugbrødsmadder. Hun fokuserer på selve livets mening, og den findes som bekendt ikke. Og så bliver man altså vældig deprimeret, og folk jager en med tågehorn, og det er rigtig træls for Justine. Gode skuespillere, synes jeg, i Melancholia. Historien er en dødsplanet, ikke på vej mod jorden, mens Justine holder bryllup. Verdens undergang er sikker, men vi snakker ikke om det. Vi holder dårlige taler for brudeparret. Vi knalder lidt med chefens nevø, bare fordi han er så dejlig ung og fyldt med det liv, som Justine længes efter at mærke i sin krop. Vi tager kappet. Det er en god historie, synes jeg. Alt det, vi gør, mens verdens undergang kan ses som en rød planet på himlen, der kommer nærmere. Planeten skifter farve i sin bane mod jorden, der bliver blå. Smadrer jorden, så bum! En flue på en blomstret voksstue i et sommerhus på Mors. Splat! Christian Hetland spiller chefen. Justine har afsky for hans aggressive stil, hans hensynsløse krav til sine medarbejdere, men læg mærke til chefens fødder, når han danser omkring og river verden fra hinanden. Og læg mærke til Mette Døssings fødder, når hun bekymret og beklemt spiller Justines søster Claire. De 2 skuespillers fødder griber scenen og fører energien sidrende og vibrerende gennem kroppen og helt ud i fingerspidserne. Det er godt skuespil, og ingen i filmudgaven nåede op på Christian og Mettes niveau, synes jeg. Så derfor skal du se teaterudgaven af Melancholia på grund af skuespillerne. Rikke Lylloff, autentisk og spiller rigtig fint. Melancholia på Aarhus Teater lykkes faktisk at inddrage nøgenheden og seksualiteten, som er et par af Lars von Triers gamle skolekammerater. Der er mange fine scener, hvor Justine viser sin længsel og sin ikke-berørthed af livet. Rikke Lylloff kan være et skælvende marængshus, der er ved at falde sammen i regnvejr, og hun kan være en hungrende kvinde med ægløsning, autentisk og fint spillet af Lylloff. Men Justine har så meget mere end sin depression. Hun har styrken til at se virkeligheden i øjnene. Super fint skildret, synes jeg. Justine er bumstærk. Stærk ikke på trods af sin følsomhed og sin depression, men stærk netop på grund af følsomheden og den depressive erkendelse af livets tomhed. Ja, nu har jeg sagt det, ikke? Nå, det er teater, som gør os stærkere, og vi skal ikke noget herfra. Dødsplaneten er på vej. Alt liv ender med den sidste vejrtrækning, og det er deprimerende, hvis man tænker over det. Hvad er det, vi lever den sidste aften, den sidste uge, de sidste år, inden vi dør? Melancholias styrke er, at historien stiller det spørgsmål.
Hvad lavede du, mens du ventede på det uundgåelige? Tog du hånd om et barn, der var bange for at dø? Og byggede du en magisk hytte for at beskytte barnet mod frygten og angsten og livets meningsløshed? Det tror jeg, du gjorde. Se Melancholia på Aarhus Teater. Det er teater, som gør os stærkere. Og have en god dag, ikke?